Syd for Roskilde ligger Viby Friskole. Vi har 2 nøgleord: fællesskab og faglighed. Skolen har egen SFO og klub og rummer 140 elever og 22 ansatte, som hver dag gør alt, hvad de kan, for at alle trives og har det sjovt og lærer noget. Eleverne har et højt timetal. Der er højst 18 elever i klasserne, og vi sætter altid vikar på, hvis en lærer er væk. På Viby Friskole tror vi på, at både de boglige og de praktisk, musisk, kreative fag er vigtige, og det ses i vores dagligdag. Til august starter Viby Friskole en helt ny 7. klasse. Det er et tilbud til de elever, som har lyst til at gå i skole, lyst til faglige udfordringer og lyst til at være en del af et stærkt fællesskab. Det er nemmere at forstå mange ting, hvis de skal bruges til noget i praksis. Derfor har 7. til 9. klasse hver uge timer, hvor de forskellige fag bruges i projekt- og emnearbejde. I engelsk og matematik er de ældste klasser delt efter niveau. Det betyder, at de dygtige elever kan få faglige udfordringer, og de elever, som har behov for at få tingene en ekstra gang, kan lære tingene stille og roligt. Alle elever i overbygningen medbringer selv en bærbar computer. Vi tilbyder også linjefag. Linjefag er store valgfag med 4 timer om ugen. Det kan fx være idræt, kokkelinje, billedkunst, medieproduktion eller musiklinje. 7. til 9. klasse tager på udlandsrejse hvert år, f.eks. til England, hvor man går i en engelsk skole og bor hos private familier, eller på vinterlejrskole til Norge. Vi starter en helt ny 7. klasse til sommer, men har også enkelte pladser på andre klassetrin. Viby Friskole. Måske er det noget for dig. Kom og besøg os.